Hej og velkommen til denne her video. I denne her video, der skal vi rykke rundt på værelset. Jeg synes, især det ene hjørne står lidt rodet, og sengen et andet sted. Så det skal vi gøre nu. Så jeg håber, du vil se med, men inden vi går i gang, så husk at give denne her video et like, skriv en kommentar, del også meget gerne videoen med dine venner, og hvis du er ny her på kanalen, så husk at abonnere og tryk på klokken. Tusind tak. Men lad os komme i gang. I får lige en rundtur, roomtur, hvordan værelset ser ud nu. Og så rutter op på det og sætter tingene anderledes, og så viser jeg værelset bagefter. Så se med nu. Og husk at like videoen, og skriv en kommentar. Det ser hjørnet herover. Jeg synes, der ruder lidt med fjernsynet og den der... Ja. Så ja, lad os se, hvordan det bliver. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. Langt så godt. Jeg har måske tænkt sengen herover. Langs vinduet, så får man også lyset sådan ind, når man trækker for, nej, når man trækker fra. Så måske sengen herover, så flyt den der, og så fjernsynet her. Yes, så lad os se, hvordan det bliver. Ja. You're the one good thing I know. I've been running, but I've not been going anywhere. I've been hiding without being found.
Kom så. I get this feeling I wanna run away. Hit the highway and never look back. Det tror jeg faktisk er det, så nu kan jeg lige give en roomtour igen. Er I klar til at få en roomtour, hvordan værelset er kommet til at se ud? Inden jeg viser, så husk at give den her video et like. Husk at smide en kommentar, hvad du synes om videoen, og hvad du vil se af fremtidige videoer. Og så husk at dele den her video til alle dine venner. Og hvis du er ny her på kanalen, så husk at abonnere og trykke på den lille klokke. Nå, lad os nu komme ind og se værelset. Yes, det der, det finder lige et andet sted til. Nu ser vi værelset. Yes, vi går ind her. Vi går ind. Så tøjstativet kommer herover i hjørnet, ved siden af skabet. Fjernsynet står her, sådan, så det er mere samlet, og så sækstolen i hjørnet med gulvtæp. Og sengen står her oppe af vinduet med natbordet siden af. Ja, og skabet står der, hvor det hele tiden har stået. Jeg skal lige have sorteret mine DVD'er derinde, så yes. Men ja, jeg synes, det bliver meget godt. Hvad synes I? Skriv da lige en kommentar, hvad du synes. Jeg er tilfreds. Og så kan man lige gøre sådan her. Og hvis man vågner om morgenen, og lige det, puha, det er varmt, så kan vi da også lige åbne. Og så kan man ligge der lige og, ja, lige få lidt luft. Fungerer godt. Til sidst er der bare at sige tusind tak, fordi du så med på den her video. Husk at give et kæmpe like og en kommentar om, hvad du synes om det færdige resultat. Om du synes, det bliver bedre end før, ja, det vil jeg glæde mig til at høre fra dig. Så skriv en kommentar, hvad du synes. Og ellers ses vi bare i min næste video. Husk at dele videoen med dine venner. Hi. I wanna watch it fade away in the rearview mirror. Won't get lost 'cause I've been really off track.